Hej, i dag er det vores fast special, og vi har lavet nogle drink. Snapsglas. En gang. Æblejus, appelsinjuice og mælk. Ja. Er det bund eller bøsse? Ja, bund eller bøsse. Bund eller bøsse? Må jeg sige ja. Det smager sgu. Bedre end forventet. Ja. Rigtig godt. Men vi kommer til at lægge flere videoer ud her.